Så er vi kommet til Nyborg. Klokken den er lige knap 11:30. Kører små 50 km. Og Jeppe har taget de fleste skiltespurte. Skiltespurt, det er jo, når man kører ind i en by. Så den der først kommer forbi byskiltet. Der er han sgu godt nok taget en del stykker i dag. Så i stedet for at kalde ham Niki Skiby, så hedder han så Cavendish nu. Han sætter sgu de gamle af hele tiden. Vi havde så en skiltespurt her ved Nyborg, hvor vi er nu. Dejlig by, smukt, flot blomsterbed der. Der fik jeg, og ja. Det var rigtig pænt, men han blev disket. Hvad siger du? En 1 krone. Har du fundet en 1 krone? Ja. Ja, det var jo sådan, at da vi så skulle til at spurte her, jeg blev sat hurtigere, og så Jeppe han lå forrest, og så Peter han lavede nogle vilde hasarderede overhalinger ude på hovedvejen, hvor der var masser af trafik. Så han er så blevet disket, og Jeppe fik så skiltespurten. Jeg har protesteret. Men vi er så i Nyborg, og det er jo en dejlig by. Der er lige blevet bygget nogle nye, lækre, luksuriøse lejligheder derovre. Det koster nok kassen at flytte ind i. Givet man havde den. Men nu rykker vi mod Kerteminde, og så videre forbi Odense over mod Bogense, hvor vi slutter af i dag. Godt 100 km. Det bliver nok 110. Yes, still going strong. Der er sikkert